Okay. Hej og velkommen til Abby's. Okay, mamma, det er Magnus. Og jeg er bare ham, der spiller Epic Jump. Sponsor. Så kører vi fandme. Så er det sgu nu. Slow. Ja, okay. Kører vi sgu? Kører vi sgu? Ja! Okay, den var fucking nem. What the? Okay. Lidt kedelig. Den prøver vi lige igen. Okay. Så nu laver vi sgu lige frontflip her. Kom så, søn. Så laver vi frontflip. Kan du lære det? Lille barn. It's so dark, I cannot see. I cannot see you. Men far, du er min bedste ven. Så hop ned til ham for helvede. Sådan der. Så kan I nyde jeres liv sammen. Sådan der. Men hvordan fanden kommer jeg op? En lille forsøg. Lige lidt akrobatik. Come on. Ja. Ja. Pis. Vi prøver en anden. Zombie City. Iron Ball Throw. Den her prøver vi lige. Nej, vi vil spille den her bane. Vi vil spille den fattige. Ja, jeg vidste det var ham her. Ja! Pas på, du ikke dør for satan. Det kan umuligt være det der. Jeg er ninja. Hvor hulen skal jeg have den hen? Win. Nej, død. Så det. Jeg skal forsvare. Okay, nu ved jeg, hvad der sker. Ja, det er godt. Ja, det er bedre. Nej. Nej. Forsvar. Nej. Okay, nu prøver jeg noget. Prøv at ramme def, og så skal jeg noget at redde mig. Kom over. Det kan du sgu da ikke. Nej. Okay. 500. Kom. Så tæt. So many buttons. Ouch. Oh god. Nå. Kun for pro. Det må jo være mig. Det må jo være mig. Så kom da. Så kom det, mand. Gab. Grineflip. Nå. Du sidder bare virkelig her sådan. Jeg er pro. Kom on, for helvede. Okay. Stop. Oh, fuck. Det bliver sjovt. Oh, klarer det. fuck. Oh, scheisse, Jeg er helt mand. okay. Helt okay. fuck. Jeg er helt okay. Oh, help me, help me, help me. Ooh, help me, help me, help me. Help me. Oh no, oh no. Uh-oh. Oh. Dad, er du okay? There's on my head. Nå, okay. Jeg prøver en ny taktik. Gå efter ham og ikke mig. Ja, det gør jeg. Bare gå efter ham. Min lille liv. Så kører vi. Oh, ja. Help me. Help me. Nu tager jeg simpelthen bare som arrows. Hvad? Så dør jeg. Bare, dreng. Nej, Children, help me. Okay. Help me. Help me. Så, ja. Okay. Ikke dræb mig. Nej. Dræb ham og ikke mig. Prøv lige. Oh, back, Sonica. Here's a mine. Oh nej, ikke mine.
Jeg kan allerede se de 2 første. Der. Det bliver sjovt. Ja! Ja! Nej! Ja, jeg kan nå det. Nej! Hvorfor? Hvad fanden er det? Pis, jeg gider simpelthen ikke den her lort, mand. Fuck den, mand. Pogo. Pogo er skills. Jumping. Nej, jeg kender godt dem her. Jeg er ved med den her pool. Der er en min der. Jeg har set den. Der er taget et eller andet snyde her med, man kommer baglæns. Backflip. Backflip. Oh. Ja, okay. Jeg har ikke brug for et hospital. Okay. We won! Victory! Okay, nu skal vi lige finde. Det her bliver den sidste bane, vi spiller for i dag. Og det bliver simpelthen bare en don't move. Don't move, slide. Fuck, jeg er syg, den her bane var. Oh, fuck. Du owner dem. Ja. Don't move. Oh. Nå, det var alt for i dag. Hej, hej. Vi ses. Vi ses. Hej.